Fordi da man anlægger Nykøbenhavn, der gør man det efter datidens mest moderne byplanprincipper. Skakbatprincippet, helt lige gader, slået med lineal. Ja. Så man kan fornemme, når man krydser Kongens Nytorv, så kommer man ud af små, korte, krogede gader, og pludselig, ja, så rammer man altså så, helt lige gader, der er slået med lineal. Og noget, der fik en lidt lige form, det var jo så efter bybranden i 1728, der forsøgte man at få lidt mere styr på byens udvikling. Det lykkedes ikke særlig godt, men det lykkedes, det var at få et gadegennembrud op fra Vesterport, der jo stod der, hvor Rådhuspladsen ligger i dag, og etablere Frederiksberggade. Så man fik det, der hedder Strøget i dag, kan vi kalde det. Så får man den der gadelinje igennem byen, og det er så det mest synlige resultat. Det er svært at se i dag, hvis ikke man har nakken tilbage, fordi de fleste huse lider jo det, der hedder knust underkæbe. Man har fuldstændig fået over smadret underetagerne med kæmpe store spejlglasvinduer, så man skal kigge op for egentlig at fatte, hvor gamle og hvor smukke mange af husene er. Der er jo ting i København, jeg meget, meget gerne undgår. Og det er Tivoli, det er Strøget og det er Nyhavn. Jeg har vandringer i Nyhavn, men og jeg gør det jo primært, fordi for eksempel, som jeg nævnte, Strøget, hvor alle underetagerne, det er jo knust underkæbe. Kæmpe store spejlglasvinduer i smukke gamle huse. Hvis man vil opleve sjælen af København, så skal man ind i sidegaderne til Strøget. Lige snart man søger sidegaderne til Strøget, nu Stræde efterhånden blevet ødelagt med det caféliv, der ligger der, ikke? Men ellers, når man kommer ind i de små sidegader, hvor de små brune værtshuse ligger, hvor de små sjove restauranter og spisesteder ligger, så oplever man jo en helt anden by. Med brolægning og gamle huse og sjove detaljer, når man kigger op. Mange steder sidder der på mange huse, sidder der minetavler og små plader, der fortæller en historie, hvis man giver sig tid til lige at læse den. Så hvis man bliver væk fra, hvad skal man kalde det, turistfælderne, men søger ned i de små stille gader og giver sig tid til at slendre igennem der. Der er måske ikke så mange internationale modebutikker, men det er heller ikke derfor, jeg går i gamle København. Det er ligesom vokset fra. Så derfor er der jo de mange, også historiske kælderrestauranter, og de mange små, for eksempel går man ned der i Brolæggerstræde, jamen så sidder der jo mindetavler for, at det var faktisk der, bryggeriet Carlsberg startede. Og hvor bryggeri I.C. Jacobsen, han første gang bryggede sin bayerske lagerøl, som jo skabte verdens 5. største bryggeri. Og i øvrigt er der ikke mange, der tænker på, at 52% af overskuddet i Carlsberg efter skat bliver betalt tilbage til samfundet via fondene. Det er en slags penge, så det giver endnu en god grund til at drikke øl. Men det er så en helt anden historie. Det har vi været gode til i København i mange år. Men gå ned og opleve alle de der små gader, mindetavlerne, og give sig tid til at gå og læse hist og pist og se på finurligt. Og man kan jo læse, på arkitekturen firkantede hjørner bygget enten efter eller før 1728. Afskårede hjørner, jamen så er det 1795. Og så sker der noget sjovt, for der englænderne bomber København i 1807. Der skal man stadigvæk skære hjørner bagefter, men der bliver arkitekterne, vil de godt forny, der begynder de at lave afrundede hjørner. Så de afrundede hjørner, de dukker faktisk først for alvor op efter det engelske bombardement i 1807. Så der kan man ligesom læse på hjørner og på arkitektur, hvornår husene de er opført, og hvad tidsperiode de kommer fra. Fantastisk spændende tips, så det er jo virkelig bare en klar opfordring til, hvis man nu faktisk skal ind forbi Strøget, så husk lige at gå zigzag langs sidegaderne, for der er sindssygt mange detaljer og